og velkommen til Purple Reviews. Rasmus her. For lang tid siden lavede jeg et sådan lille anbefalings-review-ting. Nogle af de allerførste reviews, jeg lavede på de her 50 ml flasker fra Bolsehuset. Super fed flaske. Den har godt nok fulgt mig i noget tid. Dejlig lille tynd sag. Den ligger godt i lommen og det hele. Men Bolsehuset, hvor de købes, har nu fået nogle 100 ml flasker. Samme princip, lidt mere kantet oppe i toppen. Men ellers de samme propper, så man skal ikke ud og investere og finde nye propper til dem eller noget. Det er det samme, der fungerer til. Samme princip med, at man drejer den ned, og så sidder proppen i. Når man køber dem, så sidder proppen op i stadigvæk. Eller på de andre. Fuldstændig med ind til 50 ml flaskerne. Er der mere at sige? Kan de være lidt en lille smule hårdere, synes jeg, i plasten. Ikke noget voldsomt, men stadigvæk. Det er jo det der med det. Den er 100 ml også. Den er altså noget tyndere. Lige en lille smule tyndere. Den her, den fylder altså rigtig meget i min lomme, synes jeg. Sådan en 100 ml flaske. Det gør den her ikke, fordi den ligger bare og er helt dejligt flad. Og en god overflade til at sætte sine etiketter på, når man kan bare føre dem over på. God overflade på. Hvad er der mere? At man synes, at juicen kan være lidt hård. Tryk ud, hvis man kører med en meget høj VG. Kan man lige tage en stegenål og lige køre ned i. Men det er sgu det samme princip som den her. Som den lille. Men lige en stegenål i. Lige udvide den lidt. Og hvad er der om den? Jo, når man får den, så er der ligesom sådan en støbekant på her. Dem har jeg krasset mig lidt på. Men en kniv. Og lige skrave dem af. Så det fungerer det. Men det jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved dem her. Det er altså det der med, at de er flade. Så de fylder ikke noget. Det fylder ikke noget at have den med liggende i lommen. Det er super fedt. Kender man ikke tricket med at få de her propper af, i stedet for at sidde med en kniv? Der er ikke meget plads at komme i gang med. Nu er det her godt en rimelig ny flaske, eller den er helt ny, så den er lidt svær. Men lige drejer proppen en lille smule ned. Prøv at se, om jeg kan. Og så lige få fat. Så kan man lige få fat i kanten, når man lige hiver lidt til. Skal jeg lige prøve på gang. Nå, den var allerede der. Og så har man proppen af igen. Lige dreje en, to gange ned, og så lige, kan man lige få fat i kanten på proppen, og så har man den oppe. Og så er det et dejligt stort fyldhul, der er i, når man skal blande sine aromaer og diverse. Og man kan jo vaske dem igen og igen og igen. Har jeg gjort masser af gange på dem, det kan de sagtens. Jeg synes nu bare lige, når jeg nu havde lavet på 50'eren, så synes jeg da også, den lige 100'eren, den skulle have et lille heads up herfra. Så 50 ml og 100 ml. Dejlige, flade flasker ned fra Bolsehuset. Jeg lægger selvfølgelig et link til dem dernede. Og de er heller ikke så dyre. Jeg tror, det er en 5-6 kroner eller sådan noget. Deromkring, at de koster. Så det er jo egentlig ikke så galt. Men det var det. En lille flaske review fra mig af. Jeg vil slutte af, og så skal vi lige huske Dadafo, skal vi alle sammen være medlem af, og så har vi jo Purple Reviews både på Facebook og på Instagram, så kan man følge med der. Ja, men jeg vil sige, have det godt derude, og op med dampen.